du ikke svare på det? Nej, okay. Oh shit. Ej, det var så meget. Er det okay? Jeg gider ikke stoppe. Er det flere spørgsmål? Er det helt andet til? Fuck nej, hello, gider du ikke stoppe? Det er ikke mig! Shit, det går så. Var det med sprit på? Nej, der er ikke sprit. Tyskland. Hvem vandt Ballon d'Or? Så hvem vandt Ballon d'Or i år? Ja, Ronaldo. Ah! Hvad hedder Justin Biebers nyeste album?